det har i hvert fald lært mig, at vi har et langt bedre fællesskab, end jeg lige umiddelbart troede, vi havde. Den følelse af fællesskab, Callcenter Sejtel i Sønderborg føler de her dage, kommer efter lidt af en succesoplevelse. I maj måned indgik afdelingen i en intern sundhedskonkurrence, der havde til formål at motivere de ansatte. Afdelingen i Sønderborg har været så motiveret, at de vandt en anden plads ud af de 150 tilmeldte afdelinger. Hvordan præsenterede du ideen over for dine medarbejdere, der skulle være med til konkurrencen? Jamen, det gjorde vi faktisk sammen. Vi gjorde det sådan, at vi inviterede medarbejderne ind i nogle små hold, hvor vi præsenterede konkurrencen og delte nogle tanker. Hvad havde vi selv tænkt os? Og så var der noget teknisk med en app, som vi hjalp dem med at komme i gang med. Sådan lidt var det, ja. Man siger, at ledelse er en rollemodel for sine medarbejdere. Hvad synes du selv, hvordan synes du selv, du har motiveret dit team? Jamen, det gjorde jeg ved at selv gå en hel masse, og har I set, hvor langt jeg har gået, og hver dag har I husket at opdatere inde på Hero. United Heroes. Ja, og sådan vi hele tiden fulgte med i hinandens, og roste, hvor var det godt gået, jeg kan se, at du har cyklet så også så langt. Så. Hvordan kan man bruge den drive, medarbejderne har vist i den konkurrence? Jamen altså, jeg er jo blevet positivt overrasket over vores medarbejdere. Lige da konkurrencen sådan for alvor løb af stablen, der var vi lidt forsigtige, og vi havde jo aldrig nogensinde troet, at vi ville kunne ligefrem opnå en anden plads, og derved også vinde de her penge. Så jeg er jo blevet positivt overrasket, og kan også nu se, at nogle af vores medarbejdere, som har været lidt mere stille og tilbageholdende op til konkurrencen, at der faktisk er gemt en kæmper i dem. Og det skal jo udnyttes, og vi ser også gerne nu, at vores medarbejdere også selv tager initiativ til sjove events og ja, konkurrencer. Så vi er spændt på, hvad det byder for fremtiden. Så der vil sige, at du har næsten svaret på mit spørgsmål. At hvad har den deltagelse lært dig om de mennesker, der er med i Sejtel? Jamen altså, det har i hvert fald lært mig, at vi har et langt bedre fællesskab, end jeg lige umiddelbart troede, vi havde. Vi har altid betragtet vores arbejdsplads som vores anden familie, og det sammenhold det er blevet rystet endnu mere sammen efter konkurrencen. Ingen tvivl om det. Har I så overvejet at køre nogle interne konkurrencer, hvor sundhed er temaet? Altså, vi har ikke ligefrem talt om flere konkurrencer lige foreløbig, men vi har jo arbejdspladsernes motionsdag den 20. oktober, og der har vi noget i tankerne til den dag. Ja. Så skal jeg lige høre dig, Line. Kan du fortælle lidt om de positive effekter i konkurrencen? Altså den positive effekt, den har haft på medarbejderne ude i Sejtel? Altså en stor effekt har været, at vi kan mærke, at der er flere medarbejdere, der er blevet aktive. Der er flere, der har fået lyst og energi og overskud i hverdagen til at tage cyklen på arbejde. Der er flere, der kommer ind og fortæller, jeg har løbet min første 5 kilometer i dag, eller jeg har gjort det her, og jeg gik en tur med hunden i går, selvom det regnede helt vanvittigt meget. Så vi kan ligesom mærke, at det har gjort et eller andet. Nu havde vi april måned som prøvekluden, som prøvemåneden, hvor der var alle de der startproblemer og vanskeligheder. Og så i maj måned, der gik det så løs for alvor, hvor vi prøvede det. Så vi har ligesom haft 2 måneder, som man typisk siger, der skal til, før sådan en sund og god vane kommer ind i og bliver en del af det, man har lyst til at gøre. Og det ikke bare bliver en sur pligt, at man skal ud og gå eller ud og løbe. Så det kan vi virkelig mærke, at så lang tid efter, så blev det jo sommer og godt vejr, og så er der jo endnu flere, der har gjort det. Og hvad kunne du høre, når du var rundt? Hvad var det mest betydningsfulde for deltagerne at være med i den konkurrence? Også så en stor aktivitet, som gældte så mange lærere, så 150 lærere i verden rundt, hvor Danmark så blev nummer 2. Det var egentlig ikke Danmark, det var egentlig Sønderborg, der blev nummer 2. Som repræsenterer Danmark, Noget af det, vi kunne mærke allermest, det var jo det der med, okay, vi kæmper faktisk, og vi vil rigtig gerne vinde. For helt fra starten, der har folk jo vidst, hvis vi vinder, hvis vi bliver i top 3, så kan vi donere penge til Børnecancerfonden, for det var det, vi havde valgt. Det havde været en kæmpe motivationsfaktor for dem, at det ikke var en ligegyldig ting, man kunne gøre, men det ligesom var et mening bag det. De har følt sig en del af en større sammenhæng på verdensplanen. Fundet ud af, hvor mange kollegaer de har. Vi har været over 8.000 mennesker i hele verden, der har deltaget. Og også få 20 mennesker hernede i Sønderborg har virkelig gjort en kæmpe forskel. Callcenter Europe blev etableret i 1990'erne af private investorer.
Virksomheden opererer i dag på et internationalt plan i 25 lande. I Sønderborg er der i alt 40 medarbejdere. Og de kan mærke den effekt, konkurrencen har haft på arbejdspladsens energi. Altså, jeg synes, vi har haft det rigtig sjovt herude. Vi har gået rigtig mange ture herude og danset rundt om den der cirkel, vi har herude. Og så har vi bare hoppet og danset og været med til Lady Walk. Er der nogen, der har været med til? Vi har haft intern konkurrencer herude også, som har gjort, at vi har snakket meget også på tværs af de to hold, vi kommer fra. Hvad har den form for konkurrence givet til din arbejdsdag? Den har gjort, at det er mere positivt at komme på arbejde. Det har givet mere sammenhold blandt kollegaer. Vi har været meget mere aktive. Det har givet en anden energi blandt os. Og bare generelt komme mere ud og røre os. Og så har det også påvirket derhjemme, at vi er kommet mere ud og røre. Så det passer med mit næste spørgsmål. Hvad var det mest betydningsfulde at være med i sådan en konkurrence? Altså for mig var det nok at det der at komme ud og røre sig, at man har det der lidt kig, og man, det skal man vinde, og så går det jo til en god sag oveni. Men også det der, at det påvirker arbejdspladsen, at det giver mere glæde og større sammenhold. At det giver en gladere arbejdsplads. Hvad med dig? Hvad har den mest betydningsfulde været for at være med i konkurrencen? Altså nu vidste vi ikke til at starte med, hvad pengene gik til, men efter det, der synes jeg, at det mest betydningsfulde er, hvem pengene er gået til. Især da han var her fra Kræftens Bekæmpelse og fortalte hans historie med hans datter, der synes jeg, at man kan påvirke det bare ved at gå ud og lave nogle skridt, at man kan donere så mange penge til et godt formål. Teamlederne fra Sønderborg-afdelingen har lært en del fra konkurrencen. En viden andre arbejdspladser måske kan få inspiration af. Det, jeg tror, har været med til at gøre det nemt at have gang i den her konkurrence, og som også kunne være et godt råd til andre virksomheder, det er at udnytte teknologien. Vi har brugt flere forskellige former for sundhedsapps til at tracke al vores bevægelse. Og al det bevægelse er blevet uploadet på en intern hjemmeside, vi har haft i vores firma, hvor vi også løbende kunne holde øje med, hvordan vi individuelt har bevæget os, og hvilke point vi har fået ud af det, men også samlet set. Det skaber noget fællesskab at have et forum. Lad os sige det som det er. Alt er jo blevet digitaliseret, og det gør det bare nemmere at ikke kun at mødes sammen ude i naturen, men også efterfølgende have de her beviser for, hvad vi egentlig har opnået sammen. Ja. Så det har gjort det meget nemmere for os at, at kunne holde øje med, hvordan vi har placeret os. Det vil være mit råd. Man kan også udnytte de arrangementer, der foregår i vores lokalområde. Vi var rigtig mange, der var ude at gå lady walk, og hver eneste skridt, det giver jo point. Så det var super fedt. En god oplevelse. For en god dag i naturen, og man støtter også godt formål der. Et godt råd, det er altså at bruge folks lyst til at konkurrere. Folks indre kampgejst og altså vindervilje. De vil alle sammen være nummer et. Der var stor konkurrence her internt, for at se, hvem lå i top 3. Og der var nogen, der sagde, jeg var nødt til at gå en ekstra tur i går, fordi du havde overhalet mig. Ja. Så brug sådan nogle ting også. Brug det, at alle folk de gerne vil track, hvor meget de har gået, eller løbet, eller cyklet, og de gerne vil vise sig frem, når de har opnået nogle gode resultater. Og husk at være med til at fejre succeserne sammen med dem.